Video ud, hvordan jeg lavede mit hår, og så var der mange, der spurgte om jeg ikke kunne lave det makeup look, som jeg havde på, og jo, det kan jeg godt, og det vil jeg vise jer i den her video. Så hvis du vil se, hvordan jeg har lavet det her look, så kig med i videoen. Så jeg har allerede påført min Urban Decay Primer Potion i Eden, og det er bare så min øjenskygge holder i længere tid. Så det jeg gør er at tage en meget lysebrun farve. Den her er fra min Cargo palette, som jeg købte i sommer. Og den her gylden lysebrune bruger jeg bare i min globelinje. Så jeg påfører den bare til min globelinje. Frem og tilbage. Og ligesom laver et hak her ned. Og pas på, at du ikke får den helt op til lige under øjenbrynet, fordi der skal du slet ikke have nogen mørk farver. Det skal være meget lyst derop. Så du kan også tage den en lille smule ind her, så dit øje bliver meget mere, større. Så nu tager jeg de her to meget mørkebrune Maybelline øjenskygger fra den her palette, og jeg bruger en meget stor blending børste til det. Og jeg putter bare de her farver i min globelinje, så det vil sige over den der anden farve. Og jeg bygger det gradvist op, så du ikke bare, altså du skal ikke putte en hel masse på helt fra start af, fordi så kan det være svært at finde ud af, hvor meget du vil have på. Så tager jeg de to øjenskygger igen med en lille bitte børste, og jeg påfører simpelthen det hernede ved mine nederste vipper. Jeg går ikke hele vejen ind. Det herinde skal stadig være lyst. Så tager jeg en meget lys highlight til under mit øjenbryn, og den er sådan lidt gullig, og den er rigtig fin til highlight. Og den påfører jeg bare lige her under mit øjenbryn. Og til det inderste af mit øje, så der ligesom kommer lys ind til mit øje, så det åbner det op. Og så lige på mit øjenlåg. Til sidst kan du lige blende det hele ud og ligesom sørge for, at der ikke er nogen skarpe linjer. Så bruger jeg en eyeliner fra NYC. Den er meget lille, fordi jeg har brugt en masse af den. Og jeg bruger den bare på min vippekant. Det vil også åbne øjet op og gøre det større og ligesom give den... Altså, når du har en mørk farve hernede og så en lys farve, så gør det automatisk øjet meget større. Så har jeg en meget speciel måde at påføre min mascara på. Jeg starter med at bøje mine vipper. Og så tager jeg min yndlingsmascara, den her er fra Lancôme, den hedder Defini Cils. Og den er bare sort, og så påfører jeg et lag mascara. Og så også til de nederste. Så hvis der kommer skar sådan rundt omkring, så bruger du bare en vatpind og lige ordner det. Så det jeg gør nu er at vente et stykke tid, så min mascara tørrer, og så krøller jeg faktisk mine vipper igen, så det bliver meget mere krøllet, ligesom det her øje. For ellers så holder krøllen ikke. På mine øjenvipper gør det i hvert fald ikke. Så nu krøller jeg mine vipper igen. Og de er meget mere krøllede end før. Og så påfører jeg bare noget mere mascara.
Og det er sådan, jeg har mine øjenvipper stort set hver dag. Så det er lukket, og det er meget nemt, og du kan sagtens finde de samme farver, som jeg har brugt, de samme øjenskygger. Måske ikke alle sammen, men du ved, nogen, der minder meget om, det skulle ikke være så svært at finde. Så ja, jeg håber, I kunne lide det her look, og lad os gå videre til blush og læberne. Så til blush, der bruger jeg bare den blush, jeg faktisk står til næsten altid bruger. Den er fra kollektion 2000, og mærket er sådan gået af, men den ser sådan her ud. Og jeg tror, I har set den mange gange før. Og jeg bruger den bare med min MAC 116 børste. Og det putter jeg bare på mine kinder. Og til læber bruger jeg den læbestift, som jeg stort set også altid bruger. Den er fra MAC, og den hedder Myth. Ja, jeg gider ikke vise det, fordi I kan alligevel ikke se det. Men det er der bare så mange YouTubere, der gør, som de viser det. Men det kan man ikke. Men den ser sådan her ud. Meget lys. Så det er sådan, jeg laver mit look, og jeg håber, I nød den her video, fordi jeg ved, der er mange, der har spurgt efter at vide, hvordan man lavede det her look. Så ja, I må have en fortsat god weekend, og vi ses senere. Hej hej!